glædelig 2. december! Hvorfor skal man altid være sådan en lyseslukker? Hvorfor skal du altid skubbe mig ned for høj... For når jeg... Ved du hvad? Når jeg er høj... Hvorfor skal du altid skubbe mig ned fra en stolpe, hvor der altid er... Hvor der er rib til heste? Skal jeg binde dig fast til stolpen? Den er for lille. What? Det er den lille stolpe, kan du da ikke? Hvad vil du gøre ved det? Du er stille. Så! Nu går du mig ind til stolpen! Åh, det var ondt det der. Nu er den høj nok! Åh, det var ondt det der. Det er da ikke ondt, nu er den samme højde som dig! Det er da ikke at være ondt, det er bare sådan like, hallo, se nu, kunne du passe i den? Hold op, jeg lyder som en eller anden, sådan, jeg lyder som sådan en eller anden, like, hallo, du er frisk, eller sådan. Åh, hej folkens. Åh, hej folkens. Velkommen til 2. december i julekalenderekspeditionen. På Robinsonse. 2014. Yes. Ja, det er ikke 2013. Åh, nej, det er ikke 2015, det er først efter nytår. Ja. Så ja, vi, ja, sidste episode, ikke, der skete der jo det, som Rita, hun skruede op til 11 og sprang... Og sprang vores julestemningsmaskine i luften! Undskyld. Som selveste julemanden havde sagt, at vi skulle gøre, og hvorfor skubber du mig ned? Bare fordi jeg sidder her og krydser arme, imens vi optager, hvilket er altid lidt mærkeligt, hvorfor jeg nogle gange gør sådan nogle ting der, imens vi optager sådan et... Hvem lægger mærke til det, at jeg har... Jeg har det tit selv med at lave nogle bevægelser, så ja. I virkeligheden, når jeg snakker, når vi optager noget. Det gør jeg også altid. Og også selvom vi ikke optager. Ja, nemlig også selvom vi ikke optager. Men bare sådan, man er på Skype, så man laver bevægelser, når man ikke engang sådan er på cam eller noget. Og det skal siges, at vi er aldrig på cam over for hinanden. Au. Når vi ikke er sammen, så bruger vi aldrig nogen sådan webcam selv. Jeg tror, vi har brugt webcam... Hvor mange gange? 10 gange eller sådan noget. 10 gange eller et eller andet mest? Vi har ikke brugt det særlig meget. Kun til, hvis vi nu har noget at vise til hinanden. Det var mest inden, at vi mødtes i virkeligheden. Yes. Der brugte vi meget cam. Men ellers brugte vi næsten aldrig cam, fordi det er sådan, like... Sådan... I don't know, altså... Jeg ved ikke lige, hvorfor. Men ikke. Ja... Ved du hvad? Vi bliver nødt til at skynde os og få fikset generatoren, inden julemanden kommer tilbage. Ja, inden han opdager, hvad du har gjort. Undskyld! Og vi skal også blive nødt... Vi bliver nok også lidt nødt til at prøve at se, om vi kan få fat i noget mere glas. Og måske få fat i noget chokoladefarvet træ i stedet for det andet her. For det er måske en lille bit smule tydeligt, vi har smadret væggen. Der skal bare lige knofedt til, så fikser vi det. Altså, det kunne da godt være, hvis nu man brugte en del knofedt, og det kom til at se så brunt ud. Ja, ikke? Det lyder ikke godt. Sker der noget? Virker det? Der kommer et par huller engang imellem, men jeg tror ikke, at knofedt virker så godt igen. Jo. Det er okay. Vi skal vel også få repareret alle de der blokke, der er i stykker derinde. Det hele er lidt... Eller er det dekoration? Vi har lavet et skyview. Sådan der, nu har vi fået taget alle vores ting frem. Ja, og vi bliver nødt til at gå på eventyr hurtigst muligt, så vi kan nå at få skaffet det hele, inden det bliver midnat. For nu er det dag. Ja, der er et eller andet mærkeligt, når man laver julekalenderekspedition. Så er dagen ikke ret lange. Jeg ved ikke rigtig, hvad der er med julekalender og kort dage. Jamen, jeg ved heller ikke, om der er et eller andet tilfælde eller noget med det. Det må være en eller anden forbandelse, når det gælder en julekalender. Åh, prøv at se den. Den er bare sådan, like, jeg har kun en hjelm. Nå, de er faktisk søde. Åh, ved du hvad, hvis vi får et creeperhoved, så prøver jeg et creeperhoved på den. Åh, det kunne være sejt. Åh, nej, man kan ikke få et creeperhoved, kan man? Det er kun wither skeletons. Åh, kan man ikke få creeperhoveder? Så skal vi spawne den. Nå, det gør vi ikke. Jeg har så meget lyst til at tage kommandoen for at give mig selv et Minecraft-hoved, som der er dit hoved. Nej. Og så bare sætte det på, og så mit hoved, og sætte det på, og så har vi vores hoveder. Oh no. Det er mega sejt. Men Siske, vi bliver nødt til at gå på eventyr hurtigst muligt og få skaffet ressourcer igen. Tager vi Rodolf og Ekel med os? Jeg tror, det vil være lidt træls, så skal vi til at finde dem igen, når vi har det. Jeg tror mere, vi skal bruge Rodolf og Ekel, når vi leder efter et andet sted, vi ved, hvor vi er henne. Okay.
Så Rudolf, vi ses, Ekil, Rudolf. I må lige I må lige blive herinde, ikke? Og hvis I prøver at flygte, ikke? Så ved I godt, hvad der kommer til at ske. Her Ekil, her Cookie. Åh, det er godt, du viser det. Jeg har ikke taget steak med. Du skal huske at tage cookies med, søske. Det minder mig om en ting. Vi har faktisk 5 diamanter. Ah, måske skal vi lade være med at bruge vores diamanter først. Måske skal vi... Diamanter? Har vi diamanter? Vi har 5 diamanter. Men måske skal vi vente med at bruge det, indtil vi har fået... indtil vi lige har fået enchantet. Åh, ja. Det kunne måske være en god idé. Mm. Undskyld, jeg tog Ekils cookie. Nu tog du Rudolfs cookie. Åh, undskyld. Ja, cookies til jer. Cookies til alle heste. Det er nemlig godt for heste. Det er sundt. Okay, ved du, jeg har lyst til at gå den der lige vej. Med fin vej. Direkte ned her. Og så over. Og så bare gå lige ud. Ja. Det er det faktisk. Vi er faktisk i Extreme Hills, så vi kunne teknisk set finde emeraler. Åh, vi kan jo finde emeraler jo. Kul. Vi har ikke en fakler. Hov, der er faktisk en grotte, der går ned her. Er det? Ja, det var da et tilfælde. Synes det er en dyb cave. Seriøst. Ja, vi mangler spand med vand, søsk. Vi har lidt... Søske? Ja? Kan du gå op lige og lave 2 spande til os? Yes, sir. Kan du lave en spandauer? En spandauer? You got it. Spandauer. Nå! Er en spandauer ikke de der egentlig pretty much en slags donut med syltetøj? Er det ikke det, der hedder en berliner? Det ved jeg ikke. Jeg mener, det er det, der hedder en berliner. En Maybelliner. Maybelline. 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 Nu går vi sådan over til mærkevares tingeling. Hey! Åh, den der, hvad var den der hed, vi spiste over ved dig? Hvad for noget? Den der lækre kage, vi spiste over ved dig, den der bare var helt så til med pudersukker. Jeg tror, den hed en berliner. Den smagte mega godt. Den smager mega godt, ja. Den var lidt, så det var også der, man kunne bare regne ud, at hvis man kan bare sådan, når man så spiste det, havde man bare helt tiden den der hoved der med, jeg bliver så tyk af at spise det her. Jamen, det bliver virkelig, det er bare sådan noget usund stads. Ja, du kan bare regne ud, så der... Og man får det så dårligt, efter man har spist det, fordi det smager så godt, men det er bare sådan en fedt bombe. Jeg fik det faktisk ikke dårligt. Jeg fik mere end den der med der ikke mere. De er så billige. Er det det? De er jo fra Lidl. De har helt mange gode, de der donuts, sådan noget, de har, det smager virkelig godt. Lidl's donuts er virkelig gode i forhold til også, hvor meget de koster. De koster kun, 6 kroner for en enkelt donut, ja, altså, sådan frisk en. Dem kan jeg rigtig godt lide. Hvad var det nu for en, vi havde på et tidspunkt? Vi havde en med, var der ikke en med noget creme i? Jo, der var en med sådan noget, der var sådan en vaniljedonut, hvor der var sådan noget kagecreme indeni. Og så var der en chokoladedonut. Jeg var brødet på sådan nogle donuts, det er bare så blødt. Hvor er du henne, Butt? Ja, ved jeg, den er grøn. Der er du! Der kunne jeg lige skulle hælde vand i spandene. Der er du! Jeg tænkte faktisk, du var gået ned. Jeg skulle lige hælde spand i vandene. Ej, hvor... Bor vi under en cave? I hvad tilfældet lige? Ja, se, det var smart. Øj, skil. Jeg har spand med vand til dig. Ja. Hvor ser jeg der? Synes dig? Vi finder allerede jern her. Jeg har lidt ideen, at det, at vi skal få erstattet vores jernblok. Jeg har ideen, at vi kan faktisk komme til at få erstattet alle jernblokken, og så få opgraderet måske. Fordi der er faktisk en ting. Det der jernskjold, det er, du så, ikke? Ja. Det beskytter faktisk imod, at signalet, du ved, at det sådan falder ud. Jeg ramte en mikrofon. det beskytter sådan imod, at alt det her energi, det ryger ud til siderne. Og sørge for, at det bliver en i redstonen. Så det kunne faktisk godt være godt at få, hvis vi havde mere jern. Måske. Det kunne være en god opgradering. Måske. Det er jo det værste af det original. For det er jo faktisk meningen, at vi bare skulle gå rundt. Finde nye... Skal vi sidde og bevare Nej, i meningen var jo, at vi bare skulle finde flere diamanter og finde jern, så vi kunne bygge videre på maskinen og få den til at virke bedre. Men nej! Du skulle skrue den op til 11. Du skal ikke sidde og bebrejde mig igen. Du skruer den op til 11. Jeg bliver så sur på dig, hvis du fortsætter med den der indstilling der. Du skaber ingen julestemning. Det er også lidt svært, når generatoren er væk, ikke?
Skal vi sidde og lave Fight Night eller sådan noget nu? Skal vi have Fight Club? Vi laver Robin Samses Fight Night. Og så sidder vi bare og disser ind, og det er ikke så godt. Robin Samses diss fight. Du en bud, du en bud, du en bud. Du en bud, bud, bud. Bud, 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 bud. Du en bud, bud. Det her er ikke godt, Sisk. Vi bliver nødt til at komme i julestemning igen. Ja, det problem er, at vi bliver nødt til at komme på julestemning med julespørgsmål og alt muligt. Ja, og, det og en god måde i hvert fald. Jamen, det er nemlig det. Julespørgsmål. Det er godt, du nævner det, fordi vi har jo faktisk et. Ja, vi har faktisk et dagens julespørgsmål. Fordi og det bliver vi nødt til for at få julestemningen op, jo. Og som altid, vi laver til dag, altid dagens spørgsmål, og vi laver også dagens julespørgsmål, det er vi egentlig rigtig vilde. Og det skal vi nok huske at prøve at lave et hver episode, og vi skal nok huske at prøve at lade være med at lave nogle af de samme i hver episode. Ja. Men det kan være svært. De skal gerne være forskellige. Vi i hvert fald prøve at give det et forsøg. Og tag jeg af, hvis de også fandtes i julekalenderekspeditionen 2013, fordi altså der er stadig store forskel. Dengang, altså sidste år, det var sådan et, hey, det ændrede sig jo hvert år, jo, så det, man kan jo ikke, så det skal ikke tage af, hvis der er nogen, der er det. Og det kan også godt være, at der er mange, der har ændret deres holdning til noget, jo. Der kan ske ja, meget på et år. Ja, der kan ske meget på et år. På et mm-hmm. rigtigt, jeg sagde på et rigtigt. Hvad? Jeg vil sige, at der kan ske meget på et rigtigt. Ja, fint med mig, ikke? Ja, det kan ske meget på et rigtigt et. Åh, der er meget jern her. Men, ja, jeg har også bare fundet sådan en jernfarm og alt muligt. Vi kommer til at kunne opgradere den, tror jeg. Åh, det er nice, men jeg er stadigvæk lidt nervøs om diamanterne. Fordi vi skal jo både bruge 81 diamanter til at reparere. Ja, jeg håber, vi kan nå også at gøre det inden den 24. Nice! Det er en god start. Så vi snakker om det. Det er en god start, men vi skal bruge 81 diamanter til at reparere med. Og vi skal også bruge diamantarmor til at kunne slå Ender Dragon ihjel. Åh, måske skulle jeg ikke have så stor forventning om det her. Jeg fandt kun én. Åh, hvad? Kun én? Seriøst? Åh, jeg fandt kun én diamant. Er det bare sådan... Det er bare sådan... Spillets måde at fortælle på, sådan, nej, så I tror, I kommer til at klare det, hva'? Nej, jeg tror, I bare om igen. Det er dragens forbandelse. Ja, det er det. Jeg tror, der er noget med den der drage, ikke? Jeg tror, den har en forbandelse. Er det egentlig ikke lidt synd for Ender Dragon på en måde? Altså, sidste år, ikke? Der var den jo mega, altså, der var den jo mega ond, ikke? Der prøvede den jo at ødelægge julen. Mm-hmm. Så sådan lidt, ja okay, der var den jo også selv uden om, at vi blev nødt til at slå den ihjel, ikke? Men i år, altså vi bliver jo nødt til at slå den ihjel for at redde julen i år jo, men det er jo lidt mere den her gang, at det jo ikke Ender Dragons skyld. Det er jo bare fordi Ender Dragon ægget tilfældigvis er det, som det bliver brugt i maskinen. Åh, det er faktisk rigtigt, vi er faktisk lidt onde. Så det er vel lidt ondt, at Ender Dragon faktisk kan slå sig ihjel den her gang? Altså, jeg ved godt, at det var mega ondt sidste år, og ville ødelægge det, bare fordi han ikke fik nogen gaver, altså. Men, det er alligevel lidt ondt, at det skal gå ud over ægget. Ægget har ikke gjort noget, vi faktisk... Jeg gør ikke, du snakker om ægget! Jeg mener, vi skal jo slå Ender Dragon ihjel for at få ægget. Ja, nemlig! Men så går det ikke ud over ægget, så går det ud over Ender Dragon. Men det går da også ud over ægget, for så vokser ægget ikke og bliver glad. Det bliver sådan en glad drage. Og det er vores skyld. Er det ikke det? Det vokser ikke, at blive en glad drage. Jo. Svæsk! Du kan ikke sige, du har lige sagt, så vokser det ikke, at blive en glad drage. Så gentager jeg det bare, så siger du, jo. Nå. Altså, det kan du ikke sige! Jeg har noget andet i tankerne. Ja. Okay. Du har bare budt i tankerne. Jeg har altid budt i tankerne. Jeg har fundet guld. Jeg har fundet meget redstone. Perfekt. Men ja, anyway, vi havde et dagens spørgsmål. Ja. For at få julestemning op at køre igen. Kan du så stille det? Ja, det her dagens spørgsmål, det er meget direkte spurgt. Det er nemlig, har I pyntet op til jul? Og hvis nej, hvornår plejer jeg at pynte op til jul? Og hvis nu er det jo den 2. december. Så... Og et helt taget, pynter jeg overhovedet op til jul? Jeg pynter jo hovedet op, fordi det er sådan lidt, det er sådan, hver gang jeg tænker på det, jeg kommer altid i tanke om, jeg har ikke så meget mad, det er ikke så godt. det der nogle gange ikke, når du bare stopper dig selv på den måde, det er ikke, jeg kommer altid i tanke om, jeg har ikke så meget mad, det er ikke så godt. Åh, det skal. Hvad er det for brain farts, du har nogle gange? Ups. Det
Det er sådan, du kan ikke bare sådan gå fra og sige, ej, jeg kommer altid i tanke om, at jeg har ikke så meget mad, sådan lidt. Men det havde jeg ikke. Men hvordan kan du sige det imellem det hele, mens du sidder og snakker? Jeg er så mig. Du er så random nogle gange. Det er helt utroligt. Men det er fordi, at jeg kommer altid i tanke om, det, der er nemlig et bestemt hus. Hver gang jeg kører med bussen til skole, så er der altid et hus, der altid pynter sig så overdrevet meget. Og det var, det ser så sejt ud. Der står sådan blandt andet sådan havenisser og neonlys og sådan neonjulemand, der rider på sin kane med ja. Emil Rensdyr, alt muligt. Så virkelig shiny og overdrevet. Så nærmest som om, man vil deltage i sådan en julepyntningskonkurrence. Det er der også flere, der gør. Det er der også flere, der har i Assens. Det er så sejt. Det ser så folk overdrevet ud. Jeg elsker, når folk gør sådan. Derfor er det bare så wow, roligt nu. Og det værste er, at nogle af dem, der beholder, har det på allerede flere uger inden jul. Og også bare, at de har det mega lang tid. Det er også bare for mig at tænke sådan lidt, wow, jeg har ikke lyst til at have din elregning. Sådan, der er bare nogle af dem, hvor du bare kan se de der elgamle pærer og sådan noget. Og så bare tænker sådan, wow. Ja. Og jeg har fundet en nemmeral. Har du det? Mhm. Nice, for dem skal vi jo finde rimelig mange af, egentlig. Ja, det er nemlig det. Der var vi lidt heldige. Jeg savner faktisk lidt det der med, at jeg kan se, hvor du går hen. Det er jo fordi, det her det er 1,8, så det findes desværre ikke til 1,8 endnu. Jo. Men det går nok. Jeg har fundet lapis lazuli. Det har jeg også opfundet. Og det går da alligevel ret godt med at skaffe de her ressourcer. Jeg håber virkelig, at vi kan gøre det inden 24. Ellers får vi en meget, meget knotten. Emerald! Nice! Jeg håber også, det værste er bare, at vi skal så meget fat i en fortune pickaxe. Det vil gå meget dejligt og hurtigere, hvis vi havde det. Vi bliver nødt til at have en fortune pickaxe, og det værste af det hele er, at vi ved jo ikke endnu om vi bliver nødt til at finde en netterstar eller ej. Vi ved jo ikke om toppen af antennen er i stykker eller ej. Det kunne den jo ikke rigtig finde ud af. Så jeg håber, at den virker. Og jeg har fundet to flere emeraler. Skal vi egentlig ikke lige... Ved du, vi skal altså lige nå inden i dag. Vi skal lige nå i episoden, ikke? Vi skal altså lige nå at fortælle om vores svar på det. Om vi pynter. Ja, det skal vi også. Lad os bare sige, vi pynter som regel op. Jeg ved ikke. Nogle gange er det tidligt, nogle gange er det sent. Okay, I har ikke sådan en fast dato med det eller noget? Ikke rigtigt. Det er sådan lidt... Se, hvornår vi så har lyst til det. Og vi har altid pyntet sådan det op, bare sådan med en masse forskellige ting i stedet. Jamen, vi har det også på samme måde. Vi har også det der med, vi plejer også at pynte op. Altså, lige indtil videre har vi ikke fået pyntet op. Sådan. Vi plejer altid at pynte op der ved... Det er midt i december, normalt. Men problemet er altså det der med, når vi så skal have det væk igen. Ja, så er der mange, der altid lader det ligge i mega lang tid. Ja, nemlig. Og jeg tror, der var på et tidspunkt, hvor vi sådan havde det helt til februar. Ja. Det var sådan, okay, det er måske lidt sent. Altså, det er sådan lidt som i Holland, hvor du kan købe julepynt sådan om sommeren. Jeg forstår det ikke. Ligesom det der med, når man køber tøj og sådan noget, så går det i efterårsmåden, når det er sommer. Det forstår jeg virkelig heller ikke. Også det der med, ej, men det er efterår, det er pissekoldt udenfor. Vil du købe en efterårs- eller en vinterjakke? Ha! Nej, det må du ikke. Sådan, det er koldt udenfor, jeg skal ikke bruge en sommerjakke om vinteren. Sådan, jeg forstår det heller ikke. Men du kunne bare købe din vinterjakke om efteråret. Sådan, jeg har brug for min vinterjakke nu. Jeg kan aldrig finde noget, det er mega dumt. Det er, jeg forstår ikke den der fashion-logik der. Nej, det er vinter. Jeg må hellere gøre sommerkollektionen klar. Folk har ikke lyst til at købe vintertøj, når det er koldt og det er varmt. Nej. Jeg kan ikke lide, at folk har ikke lyst til at købe vintertøj, når det er varmt. Well done, når det er varmt, så er der ikke lyst til at købe vintertøj, vel? Jeg forstår jeg virkelig ikke det der med vinter- og sommerkollektion og sådan noget der nogle gange. Det er sådan et mærkeligt tidspunkt, jeg altid skifter. Ja, jeg forstår det heller ikke. Hvilken vej gik du, Svesk? Jeg gik... Der er du! Ja, ja. Det er den her vej, jeg gik. Fordi vi faktisk var noget... Jeg hader det der. Har jeg ikke før gjort det med dig? Jeg kan ikke huske, hvad var det, jeg gjorde det med?
Jeg kan også huske, jeg har også gjort Det det. der, hvor vi sagde der, og så lagde jeg, og så var det ikke det der med, hvor vi gjorde det, og så bagefter, så lukkede man øjnene på en. Så var man død, sådan der, mega fedt. Det var sådan, det gør man ikke. Det var mega sjovt. Det var mega nice. Redstone. Okay, jeg synes lige, vi skal samle Redstone, og så synes jeg, vi begynder at så sige bye bye. Se, vi allerede begynder sådan en lille smule at komme i julestemningen her. Ja, det går altså rigtig godt allerede. Ja, vi snakker om toy fashion og julepynt. Det går meget godt. Ja. Så jeg synes bare, vi skal gemme os her, og så råber vi ikke. Aha! What? Hvad bliver mit vand? Min vand blev despawnet! Au. Du kan ikke slå mig. Det synes jeg ikke er særlig juleagtigt. Jeg Hvorfor? Tror ikke, julen er med dig i dag. Jeg kan ikke lide, at vi ligner min madbar, den bokker, fordi den fyldte sig bare op. Ja, det gør min også nogle gange. Det er bare 1,8, der bokker. Jeg savner mit gamle Minecraft. Men ja, så må vi håbe, og så se, om vi kan finde... Altså, vi har fundet allerede 5 emeraler. Så lad os håbe, og så se, om vi kan seriøst? Finde... Ja, jeg har fundet mange emeraler hernede. Wow, det går godt. Mhm, så vi lad os i hvert fald håbe på, at vi kan finde flere diamanter i næste episode, for vi har kun én diamant indtil videre. Vi har også allerede fundet alt det redstone, vi har brug for. Har vi gjort det? Ja, og vi har måske også næsten nok lapis lazuli. Og jeg har 17. Vi har også en masse jern. Jeg har faktisk allerede begyndt også at have meget jernet. Det, der bliver svært, tror jeg for os. Jeg tror både det bliver emeraler og diamanter i hvert fald. Diamanterne kommer til at blive svært, især fordi vi kommer til at skulle bruge diamanterne til at lave armor, så vi kan kæmpe imod Ender Dragon. Og det værste bliver også bare, hvis vi også skal begynde at kæmpe imod en Wither. Ja. Yeah. Især fordi det kommer til at tage lang tid at få fat i de der hoveder. Ja. Men vi vil i hvert fald sige rigtig mange tak for at se med i den her episode af julekalender-ekspeditionen. 2. december. Okay, lad os bare sige, det er, at som Ritter, hun stod og gjorde sådan her, ikke? Det betyder, at jeg gjorde det, men det er fordi, at jeg har fået genstillet min computer for sådan noget der. Så det der 3-taster, I ved det der, hvor man trykker på shift 5 gange, det kom. Det minimerede spillet, crashede serveren og det hele. Det var mega nederen! Det virker bare så tilfældigt. Men vi vil rigtig gerne sige rigtig mange tak for at se med. Og ja, bye bye. God jul.